Ja, jo, det er sådan, det ja. Siden du blev tom, har jeg tænkt på ny øl til min ølbarn. Været som en forældreløs føl for min nye dåse. Vi trækker til fornyelser, bare så vi kan skåle. Du ved jeg taler om forsygelser, men nu lyder jeg som en tåbe. Er du helt tom? Ja. Jeg håber ikke at du er tom. Jeg håber der er mere øl til vores ølbong. Det er sådan det gik ned. Der var ikke mere at drikke, og heller ikke tid til at ryge en fed. Og det fatter man ikke, og alligevel bliver det ved sådan uden øl. For du ved, det er det vi vil have, Fucking øl. Vi vil have alle øl, som vi vil tage. Men lige meget hvad der sker, så kan vi love, der sker mere end den anden her. Og alligevel så bliver det ved, men så ved vi jo godt, at det går ned lige her. Jeg håber ikke at du er tom. Du er bare alt for tom. Jeg håber ikke at vi er tom. Den er tom. Hvem er tom? Hvem det så? Vi har brug for øl til vores ølbong. Og du ved det jo godt, at vi har brug for ølbong, ellers så græder de snot. Ja. Ingen penge til min lunge, og min punkt den er tom. Og ingen penge til min lunge, og min punkt den er tom. Men fuck det shit, hvor er det shit til min ølbong? Jeg ved jo godt, den er helt tom. Men alligevel så blev det funky nu. Og vi havde hende der med Dina, hun har lavet det fucking nu. Og derfor blev vi ved for mit fucking crew. Der bare mangler en øl ind til vores ølbong, til vores ølbong. Men vi vidste vores møder tilbage i sommeren under 90. Fuck det shit, man. For din ølbong tand er du helt tom. Jeg håber ikke du er helt tom. Men baby, den er jo helt tom. Vi har brug til vores ølbong. Er der nogen, der skal til Tyskland? Er der nogen, der skal til Tyskland? Ellers må du være tysk mand, for du skal bruge for nogle øl for det tyske land. For du ved, det er der, hvor det er billigt, og det er der, vi kan få flest øl for de samme penge, som vi kan få herhjemme. Det er bare neden, jo. For vi kan ikke få nye flasker, for dem er der ikke pand på. Men de er helt tomme. Okay, det var fucking det der. Og jeg er fucking blind nu, jeg